Og I kvöld har vi et enda mal møte noen til at høyre hva Leif Susanne har å fortelle for dere. Ikke bare sånn sørst. Som det sørste så ikke å se i kvöld. Det vil si at jeg kommer å fortelle kanskje nok snakk helt fra begynnelsen, ja. Og Leif jævlig nervøs ut, han helter så var det rævlig ånd som dere, det har vi det hørst av før. Men det skal han ikke være nervøs for, ok? Så er det sånn at nå tar jeg det han forteller, så om du har hørt dere før, så virker det øyelig glad og spent. Det lukket spennende lukket. Ok? Så skulle vi aller først kanskje be sammen, så får vi ta synge sammen. God aften, og tak for, at I vil komme og besøge igen her i kirken. Det vi set frem til. Og det er dejligt, at jeg kan komme og fortælle om, hvad Gud har gjort siden sidst. Måske der også er nogen, som ikke har hørt os før, eller ikke kender til arbejdet i New Life Africa International i Kenya. Så jeg også lige ridse baggrunden op. Og grunden til, at vi også gerne vil fortælle noget om baggrunden, det er også, fordi vi tror på, at Gud han stadigvæk kalder mennesker til mission og til tjeneste rundt omkring forskellige steder. Og vi har oplevet, at det godt kan være en hjælp, når man fortæller om sin egen oplevelse. Det kan være en hjælp for andre at finde ud af, hvordan planen er for dem. Fordi vi tror på, at Gud han har en plan for hver enkelt af os, som vi læser i Jeremias, det første kapitel og vers 4. Det synes jeg, det er helt fantastisk, hvor der står, at Gud han kendte os, inden vi blev født, og han havde gode planer for vores liv. Og det gælder for os hver enkelt personligt. Og det er virkelig dejligt at vide, også når vi har med så mange børn og unge mennesker at gøre, og kan fortælle dem de gode nyheder, at Gud han elsker dem og har gode planer for deres liv og fremtid. Da Susanne og mig vi blev gift for mange år siden, så bosatte vi os i en lille landsby i Midtjylland, og der boede vi faktisk i 17 år, inden vi kom til Kenya. Og i den tid, der var vi i en lokal kirke, hvor vi fik lov til at tjene med i børnearbejde, søndagsskole, ungdomsarbejde osv. Vi fik vores 5 børn, mens vi boede der. Og jeg tænkte, jamen Guds plan for mit liv, det er nok at være aktiv i kirken så vidt muligt, og ellers passe mit arbejde og bringe mine børn op i troen på Jesus. Og så vil livet jo nok ellers gå sin gang. Men jeg husker tydeligt i 91, hvor vi var gift i 14 år, så begyndte Gud at tale til mig om mission. Jeg har aldrig tænkt på, at jeg skulle være missionær, fordi der var ikke nogen i min familie, der hverken var missionær eller evangelister eller præster. Så det tænkte jeg, det kunne ikke passe, det var mig. Og jeg havde også andre undskyldninger, og det var jo, at jeg synes det var meget upraktisk med en familie med 5 børn, rejse til Afrika. Det var langt væk, og det ville være dyrt at bo derude med sådan en stor familie. Så det kunne jeg slet ikke se, hvordan jeg rent praktisk kunne lade sig gøre. Det jeg efterhånden fandt ud af, det var, at Gud han spurgte ikke, om jeg havde midlerne, eller jeg havde evnerne, eller var kvalificeret, men han spurgte, er du villig? Og det er der, det starter. Hvis vi ønsker at tjene Gud, er du villig til at gøre hans vilje i dit liv? Er vi villige til at gøre det, som Gud kalder os til? Jeg tror nok, at vi har været villige til at tjene Gud i mange år, fordi det gjorde vi allerede i kirken, og det tror jeg også, der er mange af jer, der gør i jeres lokale samfund og i kirken, og der hvor vi er. Og det er ikke os alle sammen. Gud han kalder til at rejse ud til Afrika eller andre steder som missionær. Men de fleste af os, vi får lov at virke, der hvor vi er sat, og der hvor vi bor. Men Gud han har planer med hver enkelt af os, og det er vigtigt, at vi er lydhøre for det. Så da jeg fandt ud af, at det Gud han ønskede, det var, at vi var villige, så tænkte jeg må hellere dele det her med min kone. Det kunne da også være dejligt, om hun var med til Afrika. Jeg ikke skulle rejse alene. Og det var så fantastisk, da jeg så endelig fik delt med hende, hvad siger du til at rejse til Afrika som missionær? Så fik jeg for første gang, og vi i de 14 år, vi var gift, at det hun følte, siden hun var en lille pige. Jeg tænkte jo godt nok, det var mærkeligt, hun ikke kan fortælle mig det noget før, nu har vi kendt hinanden så mange år. Men på den anden side, så blev jeg meget taknemmelig, fordi bagefter så fandt jeg ud af, at det er jo ikke, heldigvis ikke min kone, der har kaldt mig til at blive missionær, men det er Gud.
Og det tror jeg, det er meget vigtigt, når vi er derude, hvor det ikke altid er lige net, og hvor det kan være problemer og ting og sager, der kan tårne sig op, så er det godt, man ikke beskylder hinanden for. Det er jo også dig, der vil have os herud, men vi ved, det er jo Gud, der vil have os derud. Og på den måde, så kan vi være med til at opmuntre hinanden, og vi kan bede for hinanden, og vi kan opleve, at Gud han får tingene igennem. Nu er det ikke sådan, at man bare lige rejser fra den ene dag til den anden, når man har en familie med 5 børn. Der er mange ting, der skal falde på plads, og vi kan nu sammen begynde at bede Gud om at lægge de ting på plads, som der skulle til. Det mest overraskende, det var jo sådan set at finde ud af, at vores børn, de havde lyst til at tage afsted, da de var fra 5 til 15 år gamle. Så de havde jo deres venner, og nogle af dem var teenager. Så det kunne være svært for dem at rejse væk. Men de var faktisk alle sammen klar til at rejse. Vi må nok sige, at det er ens børn, man er mest bekymret for, når man tager sådan en beslutning. Fordi vi skal nok klare os som voksne, men hvad med vores børn? Får de en ordentlig uddannelse? Får de nogle sygdomme? Sker der nogle farlige ting med dem? Eller hvad vil der ske? Men vi kan heldigvis sige, efter 19 års arbejde i Kenya, at Gud han har holdt sine løfter om, at han vil tage sig af vores familie, vores børn. Og de har det alle sammen godt. Nu er de ikke i Afrika mere. De er taget til Danmark, fået uddannelse. Og det passer faktisk ikke, fordi den ældste, han er tilbage i Afrika, efter han har været i Danmark i 10 år. Så nu er han i Sydafrika og arbejder dernede. Og det vi oplever, det er, at alle vores børn, de har fået en god, positiv oplevelse af at være i Afrika. Og de siger samstemmende, den tid, vi har været sammen som familie i Kenya, det har været den bedste tid for os som familie. Så det er vi utrolig glade for, og det vi er alle mest glade for, det er, at de er kristne, de elsker Jesus, og de kommer i kirker der, hvor de bor hver især. Hvad skulle vi så til Kenya lave? Ja, vi er jo klar over, at vi skulle arbejde med børn, ligesom vi har gjort i Danmark. Og hvis der er et sted, der er mange børn, så er det et land som Kenya, hvor over halvdelen af befolkningen, de er under 15 år gamle. Og der er rigtig mange forældreløse børn, der er rigtig meget nød og fattigdom, så der er nok at tage fat på. I starten der tog vi meget rundt og besøgte forskellige kirker og opmuntrede dem til at gøre mere for børnene, fordi vi oplevede, at børn de var ikke særlig meget værdsat i et land som Kenya. Det er jo nemlig sådan, at man betragtede dem mere som en belastning end som en velsignelse. Og det var først, når man blev voksen og begyndte at tjene penge og stifte familie, at man rigtig betød noget i samfundet. Men vi ved nok, at hvis vi skal ændre tingene i fremtiden, så må vi satse på børnene og de unge. Og det oplevede vi også åbenhed for i kirkerne. Og de begyndte at satse mere på de børn og unge, der var i kirkerne rundt omkring. Samtidig så oplevede vi også, at der var en anden gruppe børn, Gud han begyndte at tale til os om og gøre noget for, og det var gadebørnene. Vi bor i en storby, der hedder Nakuru, med næsten 1 million indbyggere. Og det første, vi lagde mærke til, da vi kom ned og skulle handle i byen, det var alle de her gadebørn, som prøvede at stjæle fra os, og som var godt beskidte og lugtede langt væk af lim. Og vi tænkte, dem skal vi nok helst undgå at komme for tæt på, så vi ikke mister vores ting. Men vi fandt også hurtigt ud af, hvorfor de her børn de var på gaden. Det var ikke noget, de selv ønskede, men de var tvunget ud på grund af omstændigheder. Det kunne være, at de kom fra hjem, hvor der var 10-12 børn, og de var ikke i stand til at få mad, skaffe mad til alle de her børn, så de sendte nogle af dem ud på gaden for at tigge. Andre havde slet ingen familie. De havde mistet deres forældre og pårørende på grund af sygdomme, for eksempel AIDS, som tager rigtig mange mennesker. Cirka 1000 mennesker dør hver eneste dag, bare på grund af AIDS i Kenya. Og mange andre dør af andre sygdomme og ulykker osv. Så derfor bliver der rigtig mange gadebørn, og det bliver flere og flere. Nu regner man med cirka 300.000 gadebørn i Kenya. Vi var klar over, at vi kunne ikke gøre så meget sådan lige af os selv, Susanne og mig. Det var begrænset, hvad vi kunne udrette alene. Vi blev nødt til at arbejde sammen med andre mennesker, som også havde en vision for at hjælpe de her børn. Efter et par år i Nakuru, der var vi nede og tale i en kirke. Og vi oplevede, at den her kirke, de havde også noget for børn. De havde så småt startet et arbejde, hvor de bespiste cirka 40 børn 2 gange om ugen. Og så havde de søndagsskole for dem. Og det synes vi, det var et ret godt initiativ af en fattig afrikansk kirke. Så vi spurgte, om de var interesseret i samarbejde, og det var de mere end interesseret i.
Og da vi begyndte at arbejde sammen, så tænkte vi, okay, de her børn, de skal ikke bare have mad 2 gange om ugen, men hver dag, så det vil vi godt stå inden for. Det var jo kun de her 40-50 børn, det drejer sig om. Men det var uden at vide, at i løbet af kort tid, i løbet af få måneder, så voksede antallet til 200-300 børn, som kom hver dag for at få mad. Men vi må også igen sige til Guds ære, at vi aldrig nogensinde skulle sende børnene væk uden mad. Vi begyndte at skrive om det i vores nyhedsbrev, som vi sender ud 4 gange om året. Der begyndte vi at skrive om, at vi nu har begyndt et gadebørnsprojekt, hvor vi bespiser børn. Og hvis der er nogen, der har lyst til at støtte det, så kan de sætte midler ind til det arbejde. Og der oplever vi, at folk de begyndte at støtte det arbejde, så vi kunne fortsætte, og vi kunne udvide det. Vi oplevede også, at de her børn, de har mange andre behov, end lige at få mad. Fordi de kom heller ikke i skole. For et land som Kenya, der betaler man for skolegang, man betaler for bøger, for uniform, for sko. Og man kan jo selv regne ud, hvis ikke forældrene har råd til at give deres egne børn mad, ja, så er de heller ikke råd til at sætte dem i skole. Og dem, der går på gaden for at tikke, ja, de har jo heller ikke råd til at betale nogen ting. Så der er rigtig mange børn, der aldrig kommer i skole. Og vi begyndte så småt at starte en skole. Det var ikke en rigtig skole i starten. Det var bare undervisning i læsning, regning, skrivning med frivillige medarbejdere. Men vi fandt hurtigt ud af, at det her, det gik ikke i længden. Vi måtte have en rigtig skole, der var anerkendt af myndighederne og med uddannede lærere, så de her børn de kunne få en videre uddannelse senere hen. Så det blev det efterhånden i løbet af årene, der gik. Og de sidste cirka 10 år, der har det været en fuld skole fra børnehaveklasse op til 8. klasse, hvor børnene kan tage en anerkendt afgangseksamen i 8. klasse, og dermed være kvalificeret til at komme på gymnasiet eller andre videregående uddannelser. Og det er jo klart, at med al den her udvikling med skole og lærere, der skulle ansættes, ja, så skulle der også flere og flere midler til. Og vi oplevede, at efterhånden som opgaverne voksede, efterhånden som vi tog nye skridt i arbejdet, så sørgede Gud også for de midler, der skulle til. Mange midler kommer ind på grund af faderskaber, som vi også har kørt i en række år. Og vi deler nogle brochurer ud, som I kan få her bagefter mødet, hvor der blandt andet på de her sedler bagpå står mulighederne for at sponsorere nogle børn til enten at gå i skole eller være på børnehjemmet eller videregående uddannelser. Og den her brochure må jeg også gerne tage med hjem, der fortæller sig mere om baggrunden for arbejdet. Men vi oplevede også, at der var mange af de her især større drenge, som ikke havde nogen steder at bo, som gik tilbage til gaden og fortsatte med at tikke og sniffe lim og ikke komme videre i deres uddannelse. Så vi havde brug for et sted, hvor de kunne bo. Og kirken sagde så, ja, vi har et træskur her på grunden, som I godt kan indrette til drengene. Og det blev det første hjem til drengene. Og de gav det navnet New Life House. For de sagde, her har vi fået et nyt liv. Det er ikke på grund af, at de fik mad og uddannelse, men på grund af, at de mødte Guds kærlighed. Og det er der, vi ser, at børnene de bliver forvandlet. Ikke først og fremmest, fordi de får mad og tøj og husly, men I kan forestille jer børn, som føler sig forkastet, som er smidt ud hjemmefra, eller som har mistet deres familie, og der er ingen andre, der ønsker at tage sig af dem. Der kan det være rigtig svært at forstå, at der er en Gud i himlen, der elsker dem. Der er mennesker, som ønsker dem noget godt, fordi det har de ikke oplevet før. Men når de så oplever, at det er en realitet, at det er en virkelighed, så bliver deres liv virkelig forvandlet. Så begynder de at få håb for fremtiden. Så begynder de at få lyst til at tage uddannelse. De kan se, at der er muligheder, der ligger foran dem. Og det er der, vi får lov til at se rigtig mange børn og unges liv blive forvandlet. Det er vi utroligt taknemmelige for, og vi er taknemmelige til de mennesker, som står sammen med os. Vi oplever, ligesom det står i 1. Korinther om, at vi er lemmer på samme legeme, og tilsammen der kan vi udføre en helhed. Susanne og mig, vi kunne ingenting gøre alene ude i Kenya. Hvis ikke der var mennesker hjemme i Danmark, på Færøerne, rundt omkring i verden, som ønsker at stå sammen med os, som er med til at bede for arbejde, som er med til at støtte det økonomisk. Og hvis ikke vi havde en masse medarbejdere ude i Kenya, ja, så kunne det slet ikke lade sig gøre. Vi har nu mere end 50 fuldtids ansatte afrikanere i arbejdet, og
cirka 10, som er midlertidigt ansat. Og for dem betyder det også rigtig meget at have et arbejde i et land, hvor der er 50% arbejdsløshed, at de nu har et fast arbejde. Og på den måde så bliver det også til velsignelse for mange familier. Senere hen, efter vi har haft drengehjem i en række år, så fandt vi også ud af, at pigerne de havde behov for et hjem. Og i 2003, der startede vi med et hjem for pigerne. I starten var det bare i leje lokaler og leje lejligheder, men senere fik vi bygget et rigtigt pigehus, som vi kalder det. I 2005 startede vi byggeriet, og det var en udfordring, fordi det var et større byggeri. Det kostede en del penge, omkring 1 million kroner. Og alle de penge, de kom ind fra frivillige gaver fra private folk. Og endelig i december 2007 var vi i stand til at flytte ind i huset, og der bor nu 60 piger, hvor de 80% er forældreløse. Og det er også tragisk at høre deres baggrund, hvad de har oplevet af svigt og misbrug og så videre. Men vi ser, hvordan Gud han også forandrer deres liv. Så er det klart, at drengene de også har lyst til at få et nyt hus. Drengene de bor nemlig kun i et klasseværelse, der er indrettet som sovesal. Og vi havde faktisk begyndt, efter vi blev færdige med pigehuset, at samle ind til at bygge et drengehus. Men inden vi fik midler nok samlet ind til det, så kom regeringen og sagde, de barakker, vi har som klasseværelser, de er ikke gode nok. Vi skal bygge en ordentlig bygning til skole, til klasseværelser. Så det må vi bøje os for, og vi gik så i gang med indsamling til skolebyggeri. Det har nu stået på i et stykke tid, og vi har søgt mange forskellige steder for at få midler ind til det, så vi kan fortsætte med at have skole. Og vi har sendt ansøgninger til forskellige fonde, og vi har også sendt en ansøgning til den færøske regering. Og det var faktisk der, vi fik det mest positive svar, nemlig at de er villige til at donere 400.000 kroner, hvis vi kan samle 400.000 andre kroner ind. Vi har noget PowerPoint, nogle billeder af den gamle skole, de gamle skolebygninger. Og så har vi også et billede af den skolebygning, som vi ønsker at bygge. Den vil vi gerne se nu på PowerPoint, hvis det kan lade sig gøre. Men jeg har det brev her fra den færøske regering, som vi fik den 27. marts, hvor der står, at de er villige til at donere de 400.000, hvis vi ellers kan samle tilsvarende beløb ind, selv inden 1. november 2012. Og det har vi så haft travlt med, og vi må sige til Guds ære, at vi er godt på vej. Vi har faktisk 330.000 indsamlet nu på nuværende tidspunkt. Så vi mangler bare 70.000 i, at vi også får de 400.000 fra den færøske regering udløst, og så har vi jo 800.000. Hele byggeriet er projekteret til 1,5 millioner, eller måske 1,6 millioner danske kroner. Den blev i stor hovedtræk, kommer til at ligne det her. Måske bliver der nogle små forandringer, så som trapperne der, de kommer nok ud og være på siderne i stedet for, så det er mere sikkert rent brandmæssigt. Men det er egentlig fantastisk, hvad man kan bygge for pengene derude i Kenya, der rækker midlerne lidt længere. Så vi håber, hvis alt går efter planen, at vi kan gå i gang med byggeriet til næste forår, omkring maj måned. Og så vil det tage 1 år til 1,5 at bygge det der byggeri. Bagefter, så må vi tænke på drengene igen. Vi har allerede 200-300.000 stående på en konto til drengehuset, så det tror vi også, det skal lykkes at bygge et hus, hvor de kan få nogle gode faciliteter, ligesom pigerne har. Ja, det er fint. Jeg ved ikke, om så I de gamle klasseværelser? Hvis I gerne vil sammenligne. Det der, det er bare nogle bambusstænger, der er rundt på ydermuren, så når det blæser, når det støver, så er det ikke så sjovt at sidde derinde. Og hvis det regner og blæser, som det gør her i dag, så kommer der også en masse vand ind. Det bliver heldigvis ikke så koldt dernede som på Færøerne, så man kan lidt bedre holde det ud. Men indtil videre, så må de klare sig med de barakker, og det går også ganske udmærket. Men det bliver dejligt, når vi får nogle nye klasseværelser.
Vi oplever at have rigtig mange forskellige mennesker ude i hjælp i arbejdet. Specielt volontører fra forskellige lande, Danmark, Færøerne og andre lande, som kommer ud og giver et år, eller en måned, eller 2, 3, 4 måneder, op til 5 måneder, er der nogen, der er der. Lige for tiden så er der en, der hedder Morten, som er der i 5 måneder. Og vi oplever bare, at det betyder rigtig meget for de her unge mennesker. Det betyder også noget for børnene på børnehjemmet. Men de unge volontører, de får lige så meget ud af det, eller mere. Og når de rejser hjem, ja, så har de et helt andet syn på Afrika og på livet i det hele taget. Og de går hjem og fortæller om det her arbejde og er med til at rejse endnu flere fager og støtter, som ønsker at være interesseret. Der er også mange, jeg vil ikke sige ældre mennesker, men modne mennesker i 60-årsalderen, som kommer ud og hjælper. Det er sådan, når hvis man er førtidspensionist eller efterlønsmodtager i Danmark, så behøver man jo ikke at være gammel og udbrændt, men så har man stadigvæk en masse krudt, og man har en masse erfaring at bruge. Så vi har oplevet flere ægtepar og enlige, som har været ude og hjælpe i en periode på typisk 3 måneder. Men heldigvis er der flere, om det kommer igen og igen. Vi havde også et ægtepar fra Færøerne, som var ude og hjælpe os i 5 år i træk, og det var en rigtig god hjælp. Men desværre måtte de hjem på grund af familieomstændigheder. Siden da har vi klaret os med ægtepar, som har været der 3-4 måneder i gangen, og specielt har hjulpet med kontorarbejde i forbindelse med fagerskaber. Vi har også oplevet god velvilje fra den danske regering i form af udsendelse af container. Det er sådan i Danmark, så kan man igennem Mellemfolkeligt Samvirke søge om at få containertransport til Kenya eller andre lande. Og vi har nu fået 3 40-fods container ud med udstyr til skolen, til børnehjemmen og så videre. I form af tøj og borde, stole, computer, symaskiner til syskolen og så videre. Så det er en rigtig stor hjælp. Og vi får også en lille smule hjælp fra den kenyanske regering, selvom det ikke er så meget, så har de også anerkendt skolen, og en gang imellem kan de finde på at give en par sækker majs til børnenes bespisning og så videre. Men da det er et land, der ikke har nogen som helst form for social hjælp, så skal vi regne med selv at samle midlerne ind. Jeg tror, vi vil vise de her billeder nu, den anden PowerPoint, og samtidig fortælle om arbejdet. Fordi nogle gange så husker man bedre det, man både ser og hører samtidig. Så vil vi bare fortælle. Så hvis den er klar, så vil det være fint. Tak. Ja, det er så 19 år, vi har været i Kenya her til januar. Så vi har oplevet, at Gud han har været trofast, og vi har oplevet at se resultater af arbejdet. Især det her gabørnsarbejde, hvor vi har set mange børn komme ind på hjemmet fra gaden eller fra meget fattige forhold og blevet genoprettet. I kan se her, at der foregår mange ting ud fra New Life Africa International, som vores organisation her. Der er besøg i fængsel. Det lyder mærkeligt med et børnefængsel, men det har vi faktisk i Nakuru, hvor børn ned til 5-årsalderen bliver sat ind midlertidigt, indtil de finder en løsning, hvad de skal gøre ved dem. Og derfra får vi en del børn. Politiet kommer også med børn, og der er også andre mennesker, som finder børn, der trænger til hjælp. Og på børnehjemmet, der har vi drenge hen til de her 4-5 års alder. På drengehjemmet, der er der heldigvis mange drenge, som nu er færdige, gået igennem hele systemet, kan vi sige, har fået uddannelse, kan klare sig selv, er flyttet ud, har fået arbejde, nogen har stiftet familie. Og det er en vældig glæde at kan se, at tingene de lykkes, at drengene de klarer sig selv nu. Og det samme er gældende med pigerne, som efterhånden også begynder at flytte ud. Her kan I se drengenes sovesal, som er midlertidigt i et klasseværelse. Så de ser også frem til den dag, hvor de kan få et rigtigt hus. Ellers hjælper de til med praktiske gøremål, så som at vaske tøj, madlavning og så videre. De er meget aktive med blandt andet akrobatik, og de tager ud og optræder forskellige steder, og er faktisk ret så dygtige. De er også aktive med fodbold,
og de er glade for de uniformer, de har fået fra Danmark. Også fodboldstøvler, så de rigtig føler sig klædt på til at spille. Ja, det er en stor forskel, der bliver gjort ved, at de drenge får lov at komme ind på et hjem, hvor der bliver taget sig godt af dem. Her har vi de mindste drenge, som bor på hjemmet. Det er sådan, når børn vokser op og bliver færdige med 8. klasse og skal i gymnasiet eller college, så flytter de ud på kostskole og bor der og kommer hjem på ferie 3 gange om året, i typisk en måneds tid ad gangen. Her har vi en dreng, som vi fandt ud af, at han sov inde i klasseværelsen om natten, og vi inviterede ham ind på drengehjemmet, og han kom i skole og klarede sig rigtig godt. Tog gymnasiet, og så ønskede han at blive kok og kom i kokkelærer. I dag er han færdiguddannet, og han er ansat i et meget fint hotel i Dyreparken i Nakuru. Så det er dejligt at se mange af drengene og børnene, de vokser op og får godt arbejde. Og pigerne, de begynder ligeledes at flytte ud og klare sig selv. Her kan I se, der er allerede 11, der er rejst hjem til pårørende, og 7, der klarer sig selv, og andre 5, der har stiftet familie. Så det koster 350 kroner for at være på hjemmet. Det er det, vi har regnet gennemsnitsprisen ud til. Så ved at sponsorere med 350 kroner, kan man hjælpe et barn med alt, hvad det har brug for. Her kan vi se nogle af de aktiviteter, de er i gang med. Madlavning, vask, og her kan I se nogle af pigerne, som bor på børnehjemmet. De ser glade ud. Og her har vi det mindste. Igen er det samme med pigerne, når de kommer op i 14-15 års alderen, at de kommer på kostskole. Her kan I se nogle af faciliteterne i det nye hus, som pigerne har fået. Der er fliser på alle gulvene. Der er badeværelser med håndvask og bruser. De har 8-mandsstuer, hvor de bor på. Det her det er medarbejdere, som hjælper til med børnehjemmene især. Og så har vi selvfølgelig også mange lærere på skolen. Det er så en del af de store børn, som går på gymnasiet. I alt så støtter vi 47 børn på gymnasiet nu. Her har vi Pastor Ford, som er medgrundlægger og som er pastor i kirken, vi arbejder sammen med. Og nede til højre har vi vores manager Crispus. Det er en stor ting at få en gave fra Danmark eller fra andre steder, da de ikke er vant til at få en masse gaver. Nu får de gaver til jul og til fødselsdag, og det er en stor ting for de her børn. Vi prøver at sætte kolorit på tilværelsen ved at have nogle festaftener, hvor vi får rigtig god mad, og hvor vi synger sammen og har det festligt, og har bålaften en gang imellem. De kommer også ud på nogle udflugter, nogle ture, hvor de ser andet end det i børnehjemmet. Kenya har en smuk natur. Vi har også været i Nairobi og set flypladsen, og de har set forskellige ting. Til jul holder vi også en stor fest, både for skolen, men også for især børnene på børnehjemmet. Og her er det den 25. vi fejrer jul dernede. Her kan I se, selv julemanden er kommet. På skolen, der er der cirka 550 børn, der går på skolen. Og for 3 år siden åbnede vi en ny skole op ved Lossepladsen, hvor der er 3 børnehaveklasser. Det kan jo lyde meget med 45 børn i en klasse, når man sammenligner med danske og færøske forhold, men ude i Kenya, der er nogle af regeringsskolerne, der har op til 110 børn i en klasse. Så 45, det er sådan set meget fint. Og vi oplever, at de børn her på skolen, de bliver dygtige, og de klarer sig godt til deres eksamener. Og så er der også det sjove i Kenya, at man skal gå 3 år i børnehaveklasse, inden man kan komme i første klasse. Så der er noget, der hedder baby, middle og top class, som man skal gå igennem. Og derefter kan man så komme i første klasse. Det er meget praktisk, at man har uniformer i Kenya, så man ikke skal stå og tænke på, hvad for noget tøj skal jeg nu tage på i dag. Især når man ikke har ret meget. Så er der ikke den store forskel. Og de får selvfølgelig uniformer, tasker, sko og bøger hver år, så de kan se ordentligt ud. 2 gange om ugen har vi morgensamling, hvor vi synger, og de hejser flaget. Og de elsker at danse, optræde, og de får sundhedsundersøgelse 3 gange om året.
Og det er det, som jeg sagde før, at når de er færdige med børnehaveklasserne, så skal de op til en eksamen, og de får et diplom. Der kommer besøg fra Undervisningsministeriet og så videre, så det er en stor dag. Her har vi så julefesten, hvor vi kan være op til 1000 mennesker, der nogle af de pårørende også kommer til festen. Der er krybespil, og der er gaver til alle. Det er så lærerne på skolen, og hende er den lyserøde. Hun er leder for skolen og klarer det rigtig godt. Nu tror jeg skal høre Susannes stemme. På Sydskolen der er det 35 elever, som får lov til at få en 3-årig uddannelse. Og det er piger, som ikke har nogen familie til at hjælpe dem, så det er en fantastisk hjælp. De kan få en uddannelse i stedet for at gå ud og måske skal vaske tøj, eller mange elever som prostituerede, fordi at der er ikke nogen måder at tjene penge på. Så det er stort at få uddannelse. Her sidder de og syr nederdele og kjoler, og de syr souvenirs, og de dygtiggør sig. Og mange af de ting, som de syr, de bliver solgt på hoteller og forretninger, og vi sælger dem på møderejser. Så når man køber sådan en gave, så er det virkelig en gave med mening. Vi har fået en masse brudekjoler fra Danmark, så vi har startet en rigtig brudekjolesforretning, som vi lejer alle brudekjoler ud, og pengene går så til hjælp til de her syskoleelever. Her ser vi her sådan en stor event, som stor march igennem byen, hvor vi gjorde opmærksom på, at vi har startet den her butik. Vi har også en masse container, der kommer ud med tøj og sko og skolebøger og ikke skolebøger, kun fra England. Skoleborde, stoler, tavler, computer og så videre. Og det er en kæmpe hjælp i arbejdet med de her ting. Vi har også fået lov til at starte kvindekrisecenter, og her er det eneste center, hvor kvinder de kan komme og bo igennem længere tid, op til 6 måneder. Og det siges, at det er den eneste sted, men ellers er der mange steder, hvor der er et dagcenter. De kommer for rådgivning og vejledning. De får små kurser i bagning og flætning af hår og syning og kogeflætning og fremstilling af smykker. Og det er fantastisk at se, at de her kvinder, de kommer også i kirke, og de kommer til at opleve Jesus som deres personlige frelser. Og det gør det hele forskellen i deres liv. De har fundet ud af, at de er elsket og værdsat, selvom mange andre ikke synes, at de er noget værd. Så de fundet ud af, at Jesus, han elsker dem. Vi har fået lov til at starte et smykkeprojekt op, hvor Marianne kom ud og inspirerede os og oplærte de her forhenværende prostituerede piger, mange af dem, til at lave sådan nogle flotte smykker, der er lavet af glas, som er håndbrændt alle sammen. De har siddet der og gjort alle sagerne der så smukt. Her er et lille digt. Jeg er unik. I hele verden er der ingen som mig. Siden tidernes morgen har der aldrig været nogen som mig. Ingen har mit smil. Ingen i universet kan nå kvaliteten af min kombination af talent og naturlighed og åndelige evner. I al evighed vil ingen nogensinde se, tale, gå, tænke eller gøre præcis som mig. Jeg er unik. Jeg er sjælden. Og jeg behøver ikke at forsøge at kopiere andre. Jeg er speciel. Og sådan kan I alle sammen sætte jeres navne ind. Og tænk på de her små skattebørn her. De er alle sammen helt specielle. Alle sammen er elsket og værdsat. Og det er en stor glæde at være med nede på krisecenter også. Vi arbejder også på Lodspladsen, hvor det er det værste slum, I overhovedet kan forestille jer. Der bor både børn og voksne. Kriminaliteten er høj. Kvinder og børn bliver dagligt misbrugt ude på Lodspladsen, og kvinderne sælger sig selv for at overleve. Og der er mange børn og unge, der bor der. Nogle af dem holder grise for at få lidt mad på bordet, og andre finder maden i affaldsstyngerne. Den her lille pige, hun kan alligevel stå med smil, selvom hun kun har 1 sko på foden. Sådan bor de ude på Lodspladsen, under plastik, i klippehuler. Og det er det værste, jeg nogensinde har set i mit liv. Det er skidt affald, der ligger bag børnene der. Og grisene går der, og gribene og folk. Og de samler alt muligt op. De prøver, om de kan finde noget at spise. Og som familien her, så har de fundet maden i affaldsstyngerne. Det er skidt, alt det der bag bedstemoren deroppe med hendes børn. Og hun går ud og samler plastik op, og så vasker hun det og laver fine tasker.
Vi har fået lov til at starte et kvindecenter derude ved siden af lossepladsen, det hedder Tumaini Jipia, Nyt Håb. Og der kan man kun være om dagen. De får rådgivning og vejledning. De får undervisning i forskellige både læsning og skrivning, husgerning og hygiejne. Og vi prøver at hjælpe de her kvinder og børn. Vi mødte de her kvinder derude, og de sagde, vil I ikke godt hjælpe vores børn med at komme i skole? Så derfor har vi startet en børnehaveklasse for 60 børn, som nu går i skole ude ved siden af lossepladsen. Er hun ikke smuk? De er så dejlige. De her bedstemødre derude, de har ingen uddannelse og ingen penge, så nogle af dem de har været så heldige at få en gris, som så får grislinger, og så kan de sælge dem, og på den måde flytte ud af det her forfærdelige sted. Og på den, ja, så hjælper de hinanden videre, og det er stort at se, hvordan det her projekt vokser. Tusind tak til alle, der støtter New Life Africa International. Må Gud velsigne jer. Ja, det var lige lidt omkring Afrika, Kenya. Det er fantastisk at opleve, hvordan Gud han har styr på alle ting. Jeg har lyst til at læse et ord her fra salmerne. Salme 8, vers 10, der står det, hvor er du fantastisk, vor Herre og Gud. Ingen i verden kan måles med dig. Tak for det. Og det synes jeg egentlig er så stort. Det er det, vi vil sige, at Gud han er fantastisk. Så står det i kapitel 9. Jeg vil prise dig, Herre, af hele mit hjerte og fortælle om dine under dag efter dag. Jeg fryder mig over dig og synger lovsange til dig, for du er den almægtige Gud. Amen. Det er det, vi oplever, at Gud han er den, der har styr på alle ting. Og han har styr på de her børn, på de her kvinder, på de her drenge og piger, som ellers deres liv var dømt til at mislykkes. Men nu, fordi der er mennesker, det er ikke kun Life for mig og New Life Africa International, men der er også andre organisationer, der nu prøver at række ud i Kenya, i Nakuru, til de her utrolig mange børn og unge, som har brug for en hjælpende hånd. Der er stadigvæk mange gadebørn, selvom vi har så mange inde i New Life, så er det stadigvæk masser af børn ude på gaden, som mangler en hjælpende hånd. Og vi prøver så godt vi kan, når børnene kommer og spørger, om de må komme ind. Så hvis der kan blive plads på nogle måder, så får vi dem ind på skolen og ind på center og ind på drengehuset. Og giver dem en mulighed for at vokse op og få et andet liv. Når vi sådan har været der i mange år og set, hvordan at de her drenge og piger, som jeg tænker på Isaac for eksempel, der lå under lastbilen og sov, og kom ind til centret og fortalte om, hvordan han har været ude på gaden igennem flere år, sovet under lastbiler. Hvordan han i dag han er uddannet, han er turistguide, han kan tage hånd om sig selv. Ham sammen med mange, mange andre drenge og piger er blevet forvandlet. Og det gør, at man har lyst til at fortsætte arbejde, når man ser, at der er drenge og piger, der lykkes. Mennesker, som ikke havde nogen håb for deres fremtid, de er nu kommet i gang, og de har fået lys og glæde og begejstring. Nogle er blevet familier, som har fået børn igen, og vi er blevet en stor familie i New Life. Så det går rigtig godt derudad. Ja, når vi har med mennesker at gøre, så er der også mange udfordringer. Og en udfordring, det kunne for eksempel være, hvordan vi hjælper de her mennesker til at overleve. Fordi at vi ønsker ikke bare, at de skal række hånden frem og sige, give mig noget. Vi siger, du må selv have en fiskestang, hvis vi boede på Færøerne, og så gå ud og fiske. I Kenya siger vi, hvad er det rundt omkring dig? Ja, ude på lospladsen, der er det måske en masse plastik. Så prøv at gå ud og samle det op, og prøv at gøre et eller andet ved det. Og de her bedstemødre, de er fantastiske. De laver de her smukke tasker. Jeg kan huske første gang, jeg kom ud på lospladsen, så tænkte jeg, det var lige godt det værste sted, jeg nogensinde havde været. Der lugtede, der var fluer, og det stank. Altså værre end noget, jeg ved ikke, om I har grisestal heroppe, men det lugtede simpelthen så grusomt. Og det gik rundt. Jeg havde taget træsko på den dag, fordi jeg tænkte, det var nok ikke så nemt at gå rundt i sandaler. Og herude mellem grise og mennesker og babyer, der lå i alt muligt, der var det mennesker, som levede.
og havde behov. Og jeg kan huske, det er sådan lidt, jeg brød mig ikke så meget om at blive beskidt, så jeg synes, det var rigtig ubehageligt at være derude. Men jeg kom med evangeliet og kom for at fortælle dem om Jesus. Og jeg oplevede, at Gud han gav mig en kærlighed til de her mennesker, så jeg ligesom kunne se væk fra, hvor beskidt de var, og opleve at bringe dem kærlighed og glæde og livet og troen på Jesus. Og der var kvinder, der tog imod Jesus den dag, og de sagde, jeg kan huske, hvordan mit syn på de her kvinder, det blev forandret. Så nu turde jeg ligesom at tage dem i hånden og give dem et knus og tage børnene op og glemte alt om at være beskidt eller ikke beskidt. Og jeg oplever bare, at mit hjerte det smeltede for de her kvinder, og derfor ønsker jeg at hjælpe dem. Derfor køber jeg den ene taske efter den anden, som de har lavet for at hjælpe dem, så de kan gå hen og købe mad til deres børn, i stedet for at samle alt det skidt op fra lossepladsen. Det værste, jeg kan se, når jeg er på lossepladsen, det er, når lastbilerne de kommer, og folk de løber hen i de der dynger og slås for at se, om de kan få noget mad, som de kan tage med hjem til deres børnebørn. Det er ikke sjovt. Så derfor så elsker jeg at være med til at købe deres tasker, og på den måde være med til at støtte dem. Og som de sagde til mig en dag, jeg var derude, så sagde de, vil du ikke godt hjælpe os for at komme ud af fattigdommen, så må vores børn komme i skole. Og kan I ikke starte en skole herude? Fordi at den skole, vi har, den er langt væk fra lossepladsen. Så efter samtale med Leif fra bestyrelsen, så blev vi enige om, at vi må starte en skole derude, og der er 60 dejlige børn. De er vidunderlige. I starten så lugtede det så slemt, så vi kunne ikke være inde i klasseværelset. Men i dag så er de lært, at man skal vaskes, og man skal have rent tøj på hver dag, og de er de mest vidunderlige børn. Så hvis I ser sådan nogle TJ-børn, det betyder Tumaini Jipia-børn, børn ude fra lospladsen, de er helt fantastiske. Så nu hjælper vi 60 børn med at komme i skole, og når de er færdige, så kommer de ud i byskoler, og så betaler vi, hvad det koster at være på de her skoler. Ja, så vær ikke bange for at komme ned og tage en af de her tasker bagefter, fordi de hverken lugter eller noget. Vi har både vasket dem, og de er dejligt rene. Og tænk, når du køber sådan en task, så er du med til at hjælpe en bedstemor til at få mad på bordet, i stedet for at hun skulle tage alle tingene op fra en skraldespand. Det samme er det med de her piger nede på syskolen. De er også piger, som ikke har mulighed for at få uddannelse. Og nu prøver vi jo så at hjælpe dem med brudetøjsforretningen, så vi får nogle indtægter til den her syskole. Men vi siger også til dem, I skal også gøre noget, I skal også være med til at gøre en indsats. Og udover at få evangelie og få en uddannelse, så er de også med til at producere blandt andet sådan en fold-ud-task, så kan man lige, når man er på indkøb. Så hvis I har det ligesom mig, når man er ude at handle, så køber man lige lidt ekstra mælk, eller hvad nu man skal have. Og så mangler man jo lige til den taske, og så har man lige en lille taske med sig til indkøb. Og så er man med til at hjælpe de her piger til at få uddannelse, og hjælpe New Life til at overleve. Så der er mange sådan små ting. Og så skal I se pigerne, hvor stolte de er, at de kan være med til at gøre en forskel. De får ikke bare, men de er med til at gøre noget. De er med til at producere forskellige ting. Det samme med de her dejlige piger, som kommer ind på krisecenter. Det kan være helt unge piger, det kan også være skolepiger, der er i 7. klasse, 8. klasse, som er blevet gravide, som er blevet voldtaget, og som ikke har nogen til at hjælpe sig. Og de kommer ind og er håbløst tilfælde, men de oplever at få liv, få tro på fremtiden. Nogle de fortsætter i skole, nogle hjælper vi med uddannelse som frisør eller andre ting. Andre af pigerne, de er så lige startet på det her nye smykkeprojekt, hvor de lærer at brænde de her små perler. Og I kan tro, de her piger, de stråler af glæde. De har fundet ud af, at der er noget, de kan, som de slet ikke troede, de kunne. De piger, som også er i Kiolulu, mange af dem, de har været forhenværende prostituerede. Og nu sidder de med oprejst ansigt. De lyser af glæde, og de siger, kom herover, kom her og se, hvad jeg har lavet. Og I skulle se en forandring i de her piger. Det er simpelthen fantastisk. Det gør mig glad at se, at der er nogen, der har fået håb. De her piger, de har også små børn, som vi så hjælper i skole og prøver at hjælpe videre med deres liv. Men at se dem sidde og kreere de her ting her, det er simpelthen fantastisk. De er så utrolig begejstret. Og I er velkommen til at komme og se dem i Kenya. Kom og besøg os og se dem med jeres egne øjne og opleve de her piger.
Jeg bliver så glad, hver gang jeg er dernede. Og så tænker jeg, hold da op, hvor er I kreative. Hvor har I lært det henne? Ja, men de får bare idéer hele tiden, og så snakker de og griner og synger og er begejstret. Og jeg synes simpelthen, det er stort at være med til at række hånden ud og hjælpe bare et menneske, som igen hjælper mange andre mennesker. Alle de her ting, det gør vi for at hjælpe folk, som er omkring os. Og det er bare stort at se, hvordan Gud han er med, og han fører tingene igennem. Nej, for mig, vi ved ikke, vi ved mange gange, så siger vi til hinanden, hvordan skal det lykkes, at alt det her det skal hænge sammen? Men tænk, at Gud han har styr på det hele. At han sørger for, at det lykkes. Han sørger for, at midlerne kommer. Han kalder på mennesker til at komme og hjælpe. Ting, som vi slet ikke ved noget om, så sender han mennesker ud til at lave de her smykker blandt andet. Jeg har ikke en spor forstand på sådan nogle ting. Så sender Gud bare en anden menneske til at komme og undervise de her kvinder. Give idéer til at gøre forskellige ting. Brudekjoler, som, det kunne man jo også lige lave. Og hjælpe de unge mennesker til at få billigere bryllup. Og hjælpe de unge mennesker til at få uddannelse. Ja, sådan strømmer det ind med idéer hele tiden. Og vi ser, at Gud han er stor, og han er trofast. Og han sørger for os. Og det, som er specielt for Leif og mig, det er, at vi har aldrig haft sådan en færdig stor maleri af hvad vi skulle lave. Vi har simpelthen bare set en lille ting, et lille barn, der har brug for hjælp. Og så vil vi bare tage et skridt. Og når vi var der, så har han vist os et skridt mere. Og så vi turde at tage et skridt mere. Og så har han vist os et mere, og et mere, og et mere. Ja. Og da vi syntes, det var ved at være for mange skridt, så begyndte Gud at tale til os om at slå teltræbene ud, pælene ud, at vi måtte række endnu længere ud. Og vi synes, vi var at have noget ligesom rigeligt. Vi skulle ikke strække mere ud, men Gud han talte os, der er endnu flere mennesker, der har brug for hjælp. Og vi må bare gøre det i tro til Gud, og han har været trofast. Og sammen med jer, som også er her i dag, som er sponsorer, som er med til at støtte et barn, eller 2, eller 3, hvor mange I er med til, sammen med jer, så lykkes det her. Og jeg kan fortælle jer, at det er stort at se den ene efter den anden. I år så har vi set, hvordan at mange af børnene er blevet færdige med uddannelse. Mange af dem, som vi startede med, hvordan de i dag er uddannet. Og hvor er det stort? Det er børn, som ikke havde nogen chance for at få uddannelse. De havde ikke nogen muligheder, hvis ikke det var en på Færøerne, eller en i Danmark, eller en her, hvor vi er lige nu, som sagde, jeg tror på, at hans fremtid den skal lykkes. Og så sammen med dem, så lykkes det. Prøv at tænke at være et barn, som er forkastet. En ung, som har oplevet mor og far løben væk. Som de siger, my mom and dad run away. De løb væk, og de forlod dem. Eller den enlige mor, som stod der med alle hendes børn. Eller bedstemøderne, som står der overladt med alle deres børn. Børnebørn. Fordi mange de dør i dag af AIDS, så er det bedstemødre, som vi må satse på at hjælpe rigtig meget, fordi de er dem, som ikke er smittet, og det er dem, som kan tage hånd om børnebørnene. Og det allerbedste, det er jo, hvis børnene kan være hjemme, men det er bare ikke altid muligt, at det kan lykkes. Men tænk, at når de står der og ikke har nogen udvej, så er det nogen et eller andet sted, der siger, jeg vil godt være med. Jeg vil godt være med til at støtte et barn for 180 kroner, og til at få en skolegang, til at komme videre med uddannelse, og med til at bede for et barn. Og jeg kan fortælle jer, at de her børn, de beder for deres sponsor. Faktisk så er det sådan i dag, så er de også rigtig bedt for jer her på Færøerne. Hver dag, så beder de for os, hvor end vi er henne, så følger de os, og så beder de, og de har specielt bedt for jer i dag. Så det er fantastisk. De beder for deres sponsor, og sponsorerne beder for de her børn, så sammen så lykkes Guds arbejde. Så det er stort. Ja, så vil jeg sige, at vi har oplevet også mange svære situationer her på det sidste års tid, hvor der har været meget sygdom, og vi har mistet vores kære medarbejder. Michael, som var kok, som blev kørt ihjel, eller han havde en ulykke, hvor han blev dræbt. Og det var frygtelig hårdt. Vi har oplevet mange, som har været syge, som har oplevet en svær tid, og det har selvfølgelig påvirket ministry. Jeg har selv været syg også med lungebetændelse og så videre, men Gud han er der alligevel igennem alt, så bærer han os. Og jeg har oplevet, at selvom jeg måtte sådan ligesom være stille, så har jeg oplevet endnu stærkere, hvordan Gud han har bare taget mig i sin favn,
og vist mig, det kommer ikke an på, hvor meget vi kan udrette, eller hvor meget vi synes, vi kan, eller hvad vi føler, vi er. Men det kommer an på ham og hans kærlighed, og hvad han har gjort på Golgata. Og jeg har oplevet så stærkt at få lov til at opleve, hvordan Gud, han er bare igen og igen taget mig i hans hånd og hans favn. Ligesom den her klump ler her, skulle jeg sige, fedtsten, som er en familie, som holder godt sammen. Der har jeg bare oplevet, at der er mennesker, som har arbejdet på det her stykke håndværk, for at det skulle lykkes. Det er rigtig smukt, og det er blevet flot. Det har brugt mange timer. De her drenge, som sidder oppe på markedet, de har været i Kisia og hentet det her fedtsten. En stor klump, som var fuldstændig grim og ubehagelig at se på. Og så lagt det i vand, og så tager sæbesten, eller sandpapir og vand og sandpapir, vasker og slibe. Og så har de fået den her flotte figur. Måske er den ikke helt lige sådan i vinkel. Måske er den ikke helt perfekt i vores øjne, fordi at den ikke aftryk af et eller andet, men den er håndlavet. Den er lavet af et menneske, som har siddet i timevis og arbejdet. Og når jeg ser det, så tænker jeg, hold fast, hvor er det fantastisk. Tænk, at der er en, der har haft kreativitet og evner til det, og tænkt, hvis jeg laver det her, så kan mig og min familie overleve. Og så køber vi dem, og så sælger vi dem videre. Men for mig så betyder de her ting, det taler til mig om, hvordan Gud han arbejder med os mennesker. Han tager os i favn. Han arbejder, bearbejder. Han vasker og sliber os, og han bliver ved. Og hans ord, det bliver ved med at gøre en forandring i vores liv. Og det har jeg bare oplevet så stærkt, hvordan jeg oplever hans kærlighed. Den bliver ved med at være i vores liv. Og han favner os på trods af alle mulige ting, fejl og mangler. Så bliver han ved med at fylde os med hans kærlighed og hans omsorg. Og det er det, vi oplever. Det står, hvor er du fantastisk, hvor Herre og Gud. Ingen i verden kan måles med dig. Det er det, vi vil sige med vores vidnesbyrd. Der er ikke nogen som Gud. Han er helt fantastisk. Og der er ikke noget større, end at være med til at bringe nyt liv. Være med til at bringe evangelie. Være med til at bringe et knus og et klem til mennesker, som trænger til at opleve Jesus. Det er det, vi oplever i vores hverdag. Og vi synes, det er det mest berigende, vi nogensinde har oplevet. Vi oplever glæden ved at give og få lov til at være til velsignelse for mennesker. Og vi beder sådan om, at I fortsat her på Færøerne må opleve det samme. Vær med til at give. Vær med til at række ud til jeres naboer. Dem, som er omkring jer. Dem, som I møder på i bussen eller i supermarkedet, eller hvor I går hen. Giv dem et smil. Ræk ud med kærlighed til mennesker omkring jer. Måske du siger, at vi kan ikke hjælpe alle. Nej, men alle kan hjælpe en. Og sammen så lykkes det. Sammen så lykkes det her arbejde med at række ud til mennesker i Kenya, eller på Færøerne, eller hvor end vi er. Og må Gud velsigne jer og lede jer og hjælpe jer til at se, hvor I kan gøre fyldest. Hvor I kan gøre den tjeneste, som Gud har lagt hen til jer. Og Gud velsigne jer. Til afslutning, så vil vi godt lige vise et par minutter af en DVD, som vi var så velsignede for lavet for nogle år siden, hvor TV MidtVest fra Danmark, de kom ud og lavede en reportage om arbejdet og viste det på fjernsynet i Danmark. Og de tillod os at lave alle de kopier, vi har lyst til, og sælge dem på vores møder. Så vi har det med her i dag. Det er en 15 minutters program, som giver et godt indblik i arbejdet. Som det tidligere blev sagt, så er de her brochurer, som I hellere end gerne må tage med. Og hvis I selv har dem i forvejen, så kan I måske være med til at give dem til andre. Også hvis der er nogen, der er interesseret i at få vores nyhedsbrev tilsendt 4 gange om året, gratis, så kan I bare skrive jeres adresse på en adresseliste. Hvis der er nogen, der hellere vil have dem på e-mail, så er det også muligt, hvis I skriver jeres e-mailadresse. Men jeg tror lige, at teknikeren han er klar med at vise et par minutter af den her DVD-film. Er det okay?